Mit navn er Lea. Jeg arbejder ved Grundfos. Jeg har titlen udviklingsingeniør, sidder og designer de nye pumper. Startede ved Grundfos, efter jeg havde færdiggjort min uddannelse på Aalborg Universitet. Har en uddannelse som energiingeniør, og så senere taget specialretning termisk energi og processteknik. Grundfos er en kæmpe stor virksomhed, en af verdens største pumpevirksomheder. Så leverer pumper til utrolig mange forskellige applikationer. Man siger, at 10% af hele verdens elektricitetsforbrug går til pumper. Grundfos er så en af de helt store på markedet. Til daglig der består mit job meget i at beregne på de nye pumper. Jeg sidder som udviklingsingeniør, så jeg sidder og designer de pumper, som vi skal have i produktion næste gang. Der kan også komme opgaver ind, hvor vi så skal regne på eksisterende pumper, hvis vi skal lave en lille smule om på det, eller vi skal sikre os, at vi kan producere det, vi designer. Den problembaserede, projektbaserede arbejdsform, vi havde på universitetet, er fuldstændig den samme, som vi bruger her i Grundfos. Det er den måde, at virksomheden kører på. Hver gang vi får et nyt produkt, vi skal lave, så handler det om at gøre det i samarbejde med rigtig mange andre dele af Grundfos, og derfor så er det jo alfa og omega, at vi kan arbejde sammen på tværs i grupper. Jeg fik jobbet ved Grundfos ved, at min vejleder på universitetet kom med jobopslaget, så han synes, jeg skulle søge det. Så søgte jeg det og kom til samtale, og så fik jeg stillingen. Vi var faktisk to fra det studie, jeg gik på, som fik egentlig den samme stilling. Så nu er vi kollegaer. Alle de her problemer, vi løser, er jo fordi, vi sådan, på verdensplan har rigtig meget håndtering af vand. Og det er jo der, vi er eksperter i Grundfos. Så jeg kan rent faktisk være med til at lave de nye produkter, som kan puttes i en brønd i Afrika, så vi kan få leveret noget vand til lokalbefolkningen. Det synes jeg er ret fedt.